afsigter oppe sammen. Snude bakker altid op om Dansk Strandklubbens arrangementer, og har flere gange stået som årets bedste springfod, årets bedste toårsop, og så gav flere guldmedaljer og årets bedste hop ved eliteskud, senest i 2021 med Vicky Ask. Ved hængstekåringen er de også ofte repræsenteret med eget optræk, og i år var det med præmiehængsten Basso Ask. Cykloidens heste klarer sig altså dels godt i sporten, og flere år på højeste niveau. Særligt elite- og sølvmedaljer om Fendi Ask efter Favorit Ask har nu gjort god reklame for cykloidet og for Dansk Varegruppen. Hun vandt Dansk Rideforbunds springfinale både som 4, 5 og 6 år, og vandt også udmesterskabet i Herning. Desuden blev hun placeret i finalen i UBM på Tangersejle, både som 5 og 6 år, og senest har hun nok nået flere placeringer i internationale 140-145 cm klasser. Stølleri As er et oplagt valg til titlen Årets Avler 2022. Velkommen herop. Thank you.
velkommen til at komme over og besøge.